Hejsa! Velkommen til Survival Game. Og det passer faktisk meget godt, for i dag der skal vi spille noget Hunger Games ind i Minecraft. Det hedder Survival Games. Det er det samme som Hunger Games. Ja, hold lige kæft. Sakset. Og Markus sidder og Lige gamer i en kamp. han sidder Noob Gamer. Og håber I hygger. Du skal køre ned. Ja, det vil jeg godt. Kør sådan ned. Oh my god, hvad sker der lige for den her? Ja, jeg prøver. Han bruger en mus. Hvor survival. Oh my god, hvorfor skal jeg det der mig? Mineplex står der. Det er ikke det. Nej, det er højre. Yeah. What the hell? Deathmatch. No. Nu kigger jeg noobet ned. Midten. Det vil jeg godt, Markus. Lel. Og vi kommer også måske til at spille is full. Har du startet den, Markus? Ups. Vi er cirka på 2 minutter. Så er vi 13. Jeg skal lige nå at hoppe ud først. Oh my god, det er en til den musik. Må jeg prøve med en mus bagefter? Ja. Du går bare. Hold shift nede. Nej, vent. Nej. Nej! Foxy running! Jeg slår bare like, what the hell? What are you doing? Ned. Ja, når de helt holder kister, hvor jeg kender ikke dem med. Der skete ingenting. Ind i huset, der ved jeg, der er 100% noget. Skynd dig. Come on. Luk. Godt. Ind. Nu mangler du bare jern, så kan du lave flint and steel. What? Oh my god, what the hell? Why? For fuck's sake? Nej. Ja, vi bliver her. Bare flyve rundt, det er ligesom kreativ nu. Oh my god, det gider jeg ikke til. Jamen, vi skal. Ej, hvorfor? Nej, vi gør bare sådan her. Oh my. Nej, vi trykker her. Og så, hop. Og så skal vi bare lige og kigge til højre. Og så den midterste. Det her, det gør vi for at være mere praktiske. Ja, og så er det min tur. Ja. What the hell? Sådan. Så er det min tur. Hvorfor? Du døde. Det gør du sgu også. Ja, men så var det din tur der. Kan det ikke være næste episode? Hvorfor er du snyd? Ja, jeg nåede kun spille en gang der. Men så lige meget. Nu får du lov. Kan du så ikke skifte et her episode? Jo. Og så Zelda. What the fuck? Oh my god, den er mus. Når jeg har spillet igen. Nej, Link hedder han. Når du har spillet. Jeg skal lige nå at få det ud. Når du har spillet den her episode færdig. Nej. Når du har spillet den her episode, og jeg har spillet den næste episode, så spiller vi Draw My Thing.
Og så løb. Hvad er det nu, man kan trykke? Er det kontrol for at løbe? Nej, du skal holde... Nej, det skal jeg ikke. Ellers er det på mig. Venstre, What, jeg har mega meget liv, jo. Venstre. What, jeg har meget liv. Prøv at kigge. What, nu mistede jeg det. Det er meningen, man... Markus! Hvad? Pas på. Oh my Jesus Christ. Hej. Det rimede lidt. Kiste! Kiste! Og du er ved at dø. Oh my god, oh my god. What the hell? What the hell? Hvad sker der? What? Hvad? Men fuck! Tog du alt, Markus, fra kisten? What the hell? Musen bare gøre. Nå, fordi du rammer den der plade. Markus, han er så uintelligent til den der mus. Oh my gosh. Se, what the hell igen? Markus, Ja. lev med det. App. Jump. Vent, jeg burde egentlig tage mit armor på. Ubrydelig. Der var der flere kister. Jeg håber, der er en kiste her. Oh my god, det her map, det er faktisk rimelig flot. Det har Mineplex, det er også verdens bedste server. Eller verdens kendt. Hvis der ikke er nogen kiste her, så er det jo spildt. Det var der. Hvor? Nej, derovre. Der! Nå, der. Det må man godt. Men det er taget. Oj, det er godt. Det her ikke godt, hedder det. Jeg vil lige være død for. Den overlevede. What the hell? Markus. Har du ikke en bedre mus? Ja, det er den eneste mus, jeg har. Det er jo ikke min skyld, du ikke har taget en mus med. Du sagde ingenting. What the hell? Det er jo... Du sagde ingenting. Okay, jeg går efter kæde, What the hell? Ikke fuck op nu. Oh my god! Hvor blev han af? Oh my god, hvad sker der med musen? Fucking noob, hvis man løber. Vinder du? Nej, du skal løbe. Du skal løbe! Du går! Jeg løber. Jeg tror sådan, at jeg er ved at dø. Jeg prøver at kille ham. Markus, du kan ikke få liv! Du kan ikke få liv! Du er nødt til at spise! Nå, det er en død mand. What the hell? Hvad sker der med himlen? Det er rimelig fedt, må jeg indrømme. Oh my god. Hvorfor vil den ikke lade mig se den fucking kiste? Oh my god. Jeg ramte arrows. Lækkert. Der er en sniper til stede. Oh my god. Kist! Shift! Tsunami. Dø. Markus, skynd dig væk! Du døde, fordi verdenen den stoppede. Den blev mindre. Fuck you.
Nå, det tror jeg, så det er for den her episode. I må gerne like, subscribe og skrive i kommentarer.